om igen. I den her video, der viser jeg dig, hvordan at du strikker den svære del af det her mønster. Resten af beskrivelsen til mønstret, den finder du over på min blog, og jeg har selvfølgelig linket til posten på her under videoen. Og der finder du også opskriften på, hvordan du kan lave din helt egen scrunchie med det her mønster her. Ganske gratis. Maskerne, de består af, at du strikker en pind, hvor du har strikket to ret sammen, og LLS, eller slip slip knit, som den jo hedder på engelsk, og dem har du lige her. Og ind imellem de to, altså i hullet, i længden herunder, lige der, der skal vi have strikket nye masker ind, og det er jo dem, der bliver de her lange ører her. Og jeg strikker frem og tilbage på pinden, og jeg kunne lige så vel have strikket rundt, sådan så jeg lavede en omgang, hvor jeg strikkede de her to ret sammen og LLS, og så strikker jeg en omgang ret, og så laver jeg en omgang, hvor jeg så går ind og laver de her ører her. Men hvis du strikker rundt eller frem og tilbage, som jeg gør, så strikker du en pind vrang tilbage. Og nu går jeg i gang. Jeg strikker hen til, hvor jeg har mine masker, og der ved jeg lige præcis, at jeg har fem hen. Sådan her. Så kan du se, at jeg har to ret sammen her, og jeg har LLS her. Og så er det jo lige præcis her, mellem de to, ind i det her hul her, der strikker jeg først en gang. Så jeg strikker ind under hullet, og så tager jeg med igennem her. Så nu har jeg strikket en ny maske. Jeg smider ikke noget. Nu skal jeg så strikke de her to masker her, helt almindelig ret. Dum, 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 sådan der. Og så skal jeg strikke ind i hullet en gang til. Og det gør jeg altså bare ved at tage højre pin her, dyk ned i hullet og hente garnet med igennem. Sådan der. Og så har jeg dem. Og jeg gør ikke noget med at hive noget længere eller noget som helst. Jeg har dem bare her helt almindeligt på pinden. Og så strikker jeg til at have dem igen. Og der er så fire mellem. Altså fire masker mellem i det her mønster her. Sådan her. Og på engelsk, der har det flere forskellige navne, det her mønster her. Bunny face stitch, det er det, jeg synes er lidt af søde, så det er det, jeg har valgt. Jeg stikker altså, jeg har mine to ret sammen og LLS, og her midt imellem de to, der går jeg lige ind, whoop, strikker. Og jeg hiver den ikke længere. Jeg strikker den bare helt almindelig og siger 1, 2, og så skal jeg ned og hente her i hullet igen. Og jeg viser det selvfølgelig lige en gang til. Og den kommer jeg til at vise i langsom gengivelse. Og læg mærke til, hvor meget jeg bruger mine fingre her til ligesom at holde på maskerne, for der ikke er noget, der glider af pinden. Sådan der. Og sådan her ser det jo så ud nu her. Og når jeg så får strikket næste pind, så kommer de til at se ud præcis ligesom her, hvor det ligner sådan nogle små kaninører. Det her, det var mønstret. Og du finder hele mønstret beskrevet over på min blog ved at følge linket her under.